Hvad så derude? I dag der skal vi soda-streame med Ice Team. Og må vi se? Vi har lige været lidt i gang. Du skal holde heroppe. Vi skal lige have en god vinkel. Vi skal lige have en så god vi vinkel. kører 3, 2, sprøjt. Så kører vi. Nej. Det lyder slet ikke godt, det der. Det er meget skumt. Men nej, gutter, har jeg tænkt på, når vi skal have den af, så bruser den bare op. Nej, fordi det er jo en ting uden brus. Ej, Jamen nu, nej. Det er jo med brus. der prøver vi at tage den af. Nej, ikke nu. prøv bare at Nej, tage ikke nu, fordi der kommer jo stadig det der masse. Ja, men fuck det. Nej. Jo. Okay, fint. Så. Du skal hjælpe, masser. Altså, jeg filmer. Du skal holde fast her. Okay, så ser vi, om der ikke kommer masse ud. Jeg kan jo grå den af. Nej, men Du skal også bruge dine muskler. se selv. Sådan. Den skal lige stå lidt. Nej, det er lige meget bare hen. Sådan. Sådan. Her. Lad os se, hvad det kan. 3, 2, 1. Ej, den er virkelig god. Ej, der skal mere bruges. Virkelig god. Ej, det er godt nok klamt. Ej, jeg synes virkelig, den er god. Ej, det smager faktisk ret godt. Ej, den her. Det kunne anbefales. Ej, det er klamt. Det er jo godt derude. Det smager fucking godt. Ej, det skal ikke gøre derude. Fy. Det var så meget. Og det er den her ice. Vil I have mere? Ja. Det smager skønt. Og prøv at se. Vi skal lige... Vi har lige siddet i sofaen, ikke? Det er bedre. Og vi skal blive større end Pallegomane. Det er Pallegomane. Skål! Og det er kronjyderne. Det er Pallegomane. Nej, det er det der Ice Tea var pisseklar. Nej, det smagte fucking godt. Nej, den er en kronjyd. Er vi enige i chat? Det der det er en voldsom grim trøje. Ja, det er den der Midtjylland, tror jeg. Den er det for noget. Prøv lige at finde den vi godt kan lide trøjen. Så må vi se en TikTok-dans i dag. Ja, er vi klar? Vi var med på den pigers TikTok. Er I klar? Ja. Nå, vent, vi sætter den lige ned, så kan vi lige vise det. Er vi klar? 3, 2, 1. Så, sådan der. Altså, trøjen vi godt kan lide. Nej! Er den her. Oven til boldklub. Nå, det var den her video. Vi ses.